Hallo, min ven. Nu skal vi altså til at i gang. Jeg har altid ønsket mig at finde en dule. Jeg tisser, inden jeg begynder at lave mad. Så vælger jeg en ny dule hver dag. Hvad fanden er det for en plet? Jeg har lige vasket de trusser her. Nu har jeg fået 3 duler på én gang. Se kartoflerne. Nu kommer jeg til at gå på toilettet. Tisse vandet. Lager ikke. Nå. Det var da en stor pølse, den mand han har. Så står jeg med den her. Så er det ikke sikkert, at den gider. Klasker den ind imod mine hænder. Ja, det er sgu egentlig dejligt. Så får sådan en lang en. Jeg går meget op i røv. Bajerflasker. Og sidder og glo. 6,5 år er jeg gået i skole. Og jeg har kun gået 6,5 år i skole. Jeg kan huske den gang, der gik der 2 minutter. Det giver frihed. Jeg er lidt skide fuld. Man er alkoholiker. 50% cowboy-vodka. Lige så snart jeg får bare 4-5 bajer, 6-7 måske. Hvad fanden i helvede, mand? Støvsuger lige. Robotstøvsuger, støvsugerræs. Vandre støvsuger, støvsugerræs. Hahahaha.